har en Rune Klan. Det er mig. Ja. Og i dag, der skal vi alt andet at trylle. Okay. Er det sjovt? Jo. Ja, det der bliver ret fedt. Fordi I tænkte nok lige, at I ikke lige på den her video. Nu skal vi se Christine trylle og I og men det skal vi faktisk ikke. I dag, der skal vi lave noget, som hedder No Thumbs Challenge, som jeg har set på Grace Hedbæks kanal. Og det egentlig går ud på, det er, at vi skal bruge noget gaffetab. Mm-hmm. Så skal vi have klistret vores tommelfinger her ind til hånden, så vi faktisk kun har fire fingre på hver hånd og gøre forskellige ting med. Mm-hmm. Og jeg har købt en masse hverdagsting her, som vi skal igennem videoen, og det gælder om at blive hurtigst færdig med hver ting. Super jord. Og så til sidst så er der... Jeg gør det. Så til sidst så er der en, som selvfølgelig har flest point, og den person vinder bare. Du har ikke en chance. Men det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Det er lidt noget pis. Men jeg tænker sådan set bare, at vi har Lue her bag kameraet, som siger, fortæller op, hvad vi skal, så vi ikke ved det i forvejen, hvilken række vi kommer. Jeg ved overhovedet ikke, hvad vi gør det her. Skal jeg komme med et godt bud? Ja. Der er intet... Nu er jeg jo altså... Gaffa er jo min ting, ikke? Jeg elsker jo Gaffa. Jeg prøver faktisk at blive sponsoreret af Gaffa. Det synes jeg ville være mega fedt, men det kunne man ikke. Skal du se her? Se, jeg går allerede skide godt. Det var også. Ej, prøv at se her, Det bedste på Gaffa overhovedet, det Gaffa ser så bedst fast på, det er Gaffa. Så hvis vi gør, hvis vi laver en Gaffa tommelfinger til at starte med, ikke? Ja, okay. Ikke? Jo. Hvorfor siger du det? Nå, men det lyder godt, altså du... Ja. Men så får vi får den aldrig af. Er det rigtigt? Ja. Hvis Gaffa, når Gaffa taper på Gaffa, ikke, så sidder Gaffa bare sammen. Du kan bygge et hus af det her. Er det rigtigt? Ikke? Godt. Og så går jeg ud fra, at vi laver... Se, jeg kan overhovedet ikke det her. Kan du? Bare et hårdt riv. Du skal være bestemt. Du skal være sådan... Så forfølget. Du må godt være lidt sur på det. Nå, men du vil sige noget. Nu skal vi have sådan et større stykke, fordi vi skal have begge hænder. Det er korrekt. Så forestiller man, at vi laver sådan en her. Og så trækker vi den rundt om. Okay. Så hvis vi gør... Det er dig, der her. Det er sådan god. Bum. Bum. Se sådan her, ikke? Ja. Og så kører vi. Er det ikke korrekt, hvis jeg gør... Du skal have fingeren herind. Det er korrekt. Det ved jeg. Så kan vi lige gøre sådan her. En gang rundt om. Og ind med den der, ikke? Jo. Er det ikke? Så er det ikke rigtigt? Jo, det tænker jeg. Og så kører vi den her vej rundt. Det er her, ikke? Det jo. Her. Gaffa mod gaffa. Det her. Det er sådan, man tager kidne, man tager gisler og sådan noget. Ja. Ej, er det? Jeg har ikke taget skide mange gisler. men jeg har... Du har set nogle film, måske. Oh, der var også en enkelt gang, der gik i gymnasiet, men altså... Her. Han var også mega eksempel. Hvad fanden er det for noget? Jamen, det er også, det, det der? Ah, sådan. Okay. Okay. Lad os se. Vi starter med... Der er fag rundt om fingeren, og så... Ej, oh nej. Prøv at se her, altså. Det her, ikke? Bum. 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 Okay, jeg mangler en. Ej, allerede det her, det synes jeg er svært ude. Det ser faktisk meget fedt ud, da. Ja, man ligner sådan en fra den der nye film, der kommer værd nu. Star Wars. Er det? Det ser jeg ikke. Hvad fanden sker? Okay, nu er det faktisk sværere uden tommelfinger, men det skulle kun have det gøre. Bum. Ja, sådan. Sådan. Det gik galt. Jeg prøver at se her. Ja, det kommer her. Kommer her. Nu får du et nyt stykke. Allerede det her, ikke også? Ah. Anden hånd. Nej. Den her finger. Ja. Og så skal vi det her der rundt om. En gang til. There you go. Og så ind med fingeren der, ja. Og så... Bum. Okay, den her får du aldrig. Nej, så heller ikke. Hop, måske. Ej, det går. Sådan der. Okay, vi har den nu. Ja. Okay, nu er du klar? Ja. Vi starter bare, og du bedømmer, hvem der er hurtigst. Ja. Okay? Okay, tre akkorder så. Ja. Spændende. Det første, I starter med, I skal børste tænder. Er det tandbørste, det her? Ja. Det er jo skidt, du er hurtigere. Fuck, du er vanvittig. Men hvordan bedømmer vi at blive færdige? Ja, er det okay? Vi får et point til Rune her. Ja. Hvad gør vi nu? Hvad gør vi lige nu? Hvad gør vi lige nu? Hvad gør vi lige nu? Er det rent? Ja. Hvad er det næste? Åbne sæbebobler og pust. Åh nej, vi må ikke bruge tænder. Vi må ikke bruge tænder, det sagde jeg godt, ja. Du er sindssygt god til det
seks chokolade og spis den. Ej, hvor er det nederen! Det er fordi, du er tryllekunst, når du går, han tryller det. Du gør et eller andet, du ikke når. Ja, men lige nu er der tandpasta og Twix. Oh, ja. Ej, hvor smager det dårligt. Det er hurtigt videre til en... I skal åbne en klementin og spise den. Her har du negle. Ja, det har jeg. Ja. Men det hjælper ikke skidt. Det skal du ikke være bange. Jeg må se! Og du ved godt, hvis man får den i et stykke, ikke? Så må man ønske. Er det rigtigt? Ja. Bum. Jeg gider ikke. Er du god? Du må ikke spise det hele. Nå, det gør jeg. Okay, bare en. Ej, ja. Ej, hvor er du god. Ej, tillykke. Så er det videre. Champignons, halløj, skåbnet, det skal smages. Smages? Yes. Ej! Nogle gange så er det nederen at være først til det hele. Ja. Jeg fatter ingenting. Jeg er jo så stor en taber. Den der bliver svær. Taben bliver svær. Men der har du negle, ikke? Der kan du komme under. Så kan jeg bide af negle. Nå, det er videre. Vi skal åbne en cola og drikke. Hele? Ej! Hvordan kan du bare gøre det? Man bruger bare det her, ikke? Og så kan man også lige skrue den tilbage igen, ikke? Sådan noget her, ikke? Ja! Næste! Så skal jeg holde på taben. Ja. Den sidste udfordring. Ja, den tror jeg sgu, du vinder. Den tror jeg ikke. Nå, det var den. Hold så. Det er mit koncentrationsansigt, det her. Sådan er jeg gammel, når man koncentrerer sig. Ej, vel. Er der flere? Nej, det var det. Du vandt alle sammen. Ja, og har rene tænder. Ja. Fuck, du er uendelig. Ej, men altså. Ej, det her det er altså ikke normalt at være så god til. Men jeg vil sige, trylleri, ikke? Det handler jo vildt meget om, at skulle opfinde noget, dine fingre skal kunne. Ikke? Oh, så ja. Jeg kan jo noget. Altså, jeg vil sige, at tommefingeren er jo rimelig værdifuld. Ja, ikke også? Men så er der sådan noget med... Når man tænker, okay, normalt gør jeg sådan her, men så hurtigt så prøver man sådan at opfinde en anden teknik, og så kan jeg bruge det der, så kan jeg tage den af der, og så kan jeg så gøre sådan noget der, og så kunne jeg... Altså du ved, jeg er ret så trænet i at skulle hurtigt finde på noget andet med fingrene. Fuck, du er kan du en tryllekunst lige her nu? Med de her? Ja, det kan jeg godt. Ej, det ved jeg ikke, man kan med ingen tommefinger. Det kunne være sjovt, hvis man kunne. Okay. Ja. Tre stykker. Kan jeg sådan, kan jeg samle dem her op? Nej, det kan jeg sgu ikke. Jo, det kan jeg sgu ikke. Sådan her, ikke? Ja. Tre. Kan jeg gøre sådan her. Så kan den ene komme på håndtaget. Og det var uden tomfinger. Og jeg sidder der bagved. Uden tomfinger. Fuck, det... Den kom ud igennem der. Ja, den kom ud igennem der. Det er så sindssygt. Du er vanvittig. Jeg har altid beundret det, du kan. Jamen, det er jeg glad for. Jeg har altid gerne ville trylle. Har du altid gerne ville trylle? Ja, så da i BR, så købte jeg de der, kan du huske, de der børnesæt, man kunne få til børn. Ja, du er sindssygt. Hvilken en fik du? Det har mange forskellige. Nå, det... Jeg fik nok bare... Det ved jeg ikke. Kan du huske, hvad den hed? Nej. Kan du huske, hvad farven var? Nej, sort, tror jeg. Sort med en masse stjerner på, og så sådan et selv. Ja, så var det der. Kan du huske, hvad det hedder? Kan du simpelthen... Var det også det, du begyndte med? Hvad er det, du begyndte med? Jeg begyndte faktisk lidt underligt ved, at jeg så mine forældre. De har altid været meget sådan i London, og jeg har altid været med. Og så var mine forældre, sådan, der slæbte mig med til klassiske koncerter og alt sådan noget. Ikke? Og det synes jeg ikke var så mega fedt, da jeg var 11. Nej. Og så måtte jeg bestemme en aften. Ja. Og så var der så et trylleshow, som jeg så bare sådan i et blad. Ja. Og så sagde jeg, det vil jeg gerne, fordi der var en lille farve på billedet, og så sjovt ud. Og så tog jeg kunne ikke lide showet, men i pausen stod sådan en fyr og viste korttricks og sådan noget. Så var jeg jo bare solgt til stanglakrids. Altså, det synes jeg var troede du på det i starten? Det er selvfølgelig magi, ikke? Og. Er der noget, hvor du har set nogen trylle, hvor du har tænkt, det var sandt? Rigtig meget. Er det rigtigt? Rigtig meget. Men altså, det er jo selvfølgelig
alt sammen bare pis. Det er jo alt sammen. Det er, ja, alt, det er jo det. Alt kan jo koges ned til. Kan du ikke det? Jo, det kan bare ondt. Nå, ja. Alt kan jo koges ned til, at man havde den bare i den anden hånd. Eller du vidste det i forvejen. Mm-hmm. Eller et eller andet. Ikke? Ja. Altid det der. Der er jo altså også... Når jeg lægger eller også når jeg lægger en video på YouTube, så er der. Nå, ja, du har en YouTube-kanal. Jeg har en YouTube-kanal. Ja, og jeg laver de her episoder med tryl og sjov ballade. Ja. Og det griner jeg. Nej, jeg kan lige sige hurtigt. Altså der er jo mange der sådan der skriver om hvordan man hvordan jeg gjorde. Ja. Og det er jo helt cool. Det kan jeg godt forstå, for det gjorde jeg også selv. Men det er jo bare der er to former for tilskuere. Der er dem som siger, "Nå, det ved jeg godt." Ja. Og så er der dem der siger, "Ej, hvor fedt. Jeg behøver ikke engang tænke over hvordan du gjorde." Nej, hvor fedt. Ja. Fordi, men det kan de, fordi de ved jo godt, at det ikke er rigtig tryl. Ja. Og det ikke er nogen, der påstår eller den shit, som det overhovedet ikke er. Nej. Så det, jeg kan jo bedst lide de der tilskuere, som bare siger, ej, selvfølgelig er det stort, men hvor er det fedt. Ja, ja, jeg har kraftigt med lavet en YouTube-kanal, og laver de her episoder til, som vi tager sindssygt sammen med. 12 minutter i et langt one take med tryl og ballade. Og den næste, den laver vi den 21. december. Vi laver hele lortet under vand. 12 minutter under vand. Vanvittigt. Ja. Den var grineren. Ja. Men jeg tænker, at vi skal tage afslutning af video. Tusind mange tak, fordi du gad at være med. Prøv her, det var vildt hyggeligt. Fedt. Jeg håber, du bliver med igen en anden gang. Altså, du fik jo stryg, ikke? Jo, for helvede, jeg kan overvære. Det er vanvittigt. Jeg var også, jeg tænkte, at han kan. Ja, men du behøver ikke fortsætte med at sige, hvor godt det var, men du kan lige sige nogle enkelte ting. Ej, prøv her. Det var heldigt, men du kan lige prøve at supplere med noget, der ikke var heldigt. Han var pissegod. Ja, nej, lad være med det der. Nej, jo, jeg var. Prøv at sige noget mere. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Tak, fordi du gør dig med. Tak, fordi husk at tjekke Rones kanal ud. Gør det, please. Hvis I kunne tænke jer at se noget mere trylleri. Ja, og spas og løjer. Og under vand den 21. Det glæder jeg mig til. Det bliver fedt. Ja. Det bliver fedt. Helt vildt. Men tusind tak, fordi I gør så med i dag. Husk at følge mig på Instagram, hvis I gør det i forvejen. Husk at følge min offentlige snap, hvis I gør det i forvejen. Og så er det gerne svagt at sige, at vi selvfølgelig ses igen i morgen. Hej! Hej! Sådan.